Hej, jeg hedder Christian Ingemarsson, og jeg er i gang med en ny soloforestilling, som handler i bund og grund om kreativitet. Og hvorfor det er vigtigt at gøre vores vildeste idéer til virkelighed. Jeg kommer til med at tage udgangspunkt i mange af mine gamle forestillinger igennem de sidste 20 år, hvor jeg håndplukker nogle scener, dykker ned i den, spiller den for jer, og eventuelt videreudvikler på den på scenen. Det er hele tanken. Når man er kreativ, så er det vigtigt at kunne ofre sig fuldstændig for scenekunsten og for selve ideen. Og nogle gange, så tager jeg bare et eller andet kostyme på og går i gang. Det er en måde at gøre det på. Kære venner, det er tid, at vi kræver vores kreative frihed tilbage, vores åbenhed, vores storsind. Det er tid til revolution! Men jeg håber på at møde jer derude. Hej hej!